Velkommen til lydervisen for uge 37 i år 2016. Der læses op af Søndagsavisen Vestegn den 7. september, Sydkysten den 6. september og Sydkysten Weekend den 9. september. Oplæser er Niels O. Tinesen. Dødsannoncer. Ina Alice Jørgensen. 1. november 1945 til 29. august 2016. På familiens vegne. Hans. Børn svigerbørn og børnebørn. besættelsen har fundet sted. Min kære, højt elskede hustru, Elinor Mikkelsen, 11. maj 1934 til 30. august 2016. Arne, Besættelsen har fundet sted. Tak for venlig deltagelse. Vores kære bror, barnebarn, nevø og fætter, Mikkel Barming Simonsen, 10. juni 1978 er pludselig taget fra os den 30. august 2016. Oliver, mormor, farmor, Ane, Ivan, Vinnie, Mia, Janette, Kenny, Marianne, Bjarne. Bisættelsen finder sted i Hellig Tre Kongers Kirke, Vandelsbæk, tirsdag den 13. september kl. 11.00. Kommunal information Ishøj Kulturcafé, uge 37. Biografen. Find Dory. Hele ugen kl. 16. Kærlighed og andre katastrofer. Til og med 14. september kl. 14 og 19. Fritz Bauer. Til og med 14. september kl. 14. Bolshøjs Babylon. Til og med 14. september kl. 16.30. Box. Til og med 14. september kl. 19.15 fra 15. september kl. 14. Bridget Jones' Baby fra 15. september kl. 14 og 19. Sidste nat i Caracas fra 15. september kl. 16.30. Chronic fra 15. september kl. 19.15. Arrangementer. Koncert med Little Fish. 14. september kl. 20. Pris 50 kroner. Koncert med Oscar Alvarez Rifbjerg Kvartet. 15. september kl. 20. Pris 100 eller 125 kroner. Guns N Roses Jam plus Alice Cooper Show 16. september kl. 20. Pris 125 kroner. All Stars Blues Jam 17. september kl. 20. Pris 125 kroner eller 150 kroner. Jazz med Jørgen Svare Jazz Vibes, 18. september kl. 13. tre. Syng med og tip et hit. 18. september kl. 18.30. Pris 150 kroner. Kunstudstilling. I september måned udstilles malerier, keramik og glaskunst i en udviklingsaktivitet mellem Ishøj Kunstforening og foreningen Pegas fra Ishøj Kommunes venskabsby Srebrenica i Polen. Demenscafé. I et liv med demens er det vigtigt at have nogen at tale med og at få snakket om tingene. Hverdagen med demens kan være svær for både dig og dine pårørende. Tilbud er til borgere med demens, bosiddende i Ishøj Kommune og deres pårørende. Det er med glæde, at vi igen inviterer til Sammenkomst, hvor vi hygger os og taler om livet med demens. Emnet er denne gang musik fra den gang. Mandag den 12. september 2016 kl. 13.30 til 15.30. Seniorlokalerne Fejlebovej 105 2635 Ishøj. Tilmelding er ikke nødvendig. Forebyggelses- og demenskoordinatorer Hanne Andersen og Lone Andersen vil være til stede. Har du spørgsmål, så ring til Lone på telefon 23 28 59 94 eller Hanne på telefon 24 97 23 25. Du kan også sende en mail demens Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside www.ishøj.dk. Brug Facebook professionelt. Nu kan du lære om, hvordan du bruger Facebook professionelt i din virksomhed, og om Facebook overhovedet er noget for din virksomhed. Mandag den 19. september 2016 kl. 16-19. Ishøj Storetorv, 2. sal. Hvad kan du gøre af gratis tiltag, og hvad skal du gøre for at få mest ud af de penge, som du bruger på markedsføring på Facebook? Lær om do's and don'ts. Tilmeld dig på telefon 43 57 72 56 eller per mail erhvervskontoret snabelag eller iværksætter snabelag Vestegnens Kulturuge uge 37 den 9. til 18. september 10. september kl. 11 Lidt af hvert, børneteater for de halvanden til fireårige Ishøj Kulturcafé 10. september kl. 10 til 17 i Vikingemarked i Tange. 11. september kl. 10-16 i Vikingemarked i Tange. 11. september kl. 10-13 Natursdag i Naturcenter, Skovhytten. 11. september kl. 10-15 Høstmarked på Brede Kagerård. Brede 11. september klokken 13 Basement Jazz Band i Kulturcafé. 11. september kl. 14. Pop-up Artist Talk med Thomas Dambo, Brun ved Jægersø ved Arken. 12. september kl. 14-17. Byg din egen mini -kæmpe i træ i Søj Bibliotek, Skråstrej Biblioteks, Torvet. 12. september kl. 18.30-21. til Biblioteksklubben Salongen, hvad man ikke ved, af Annelise Marstrand Jørgensen i så Bibliotek. 14. september kl. 17. Copenhagen Art Run, Ishøj Strandpark. Check in fra klokken 16. 14. september klokken 20. Little Fish, 50-50 koncert, /50 Ishøj Kulturcafé. 15. september kl. 20. Oscar Alvarez Rifberg i Ishøj Kulturcafé. 16. september kl. 20. Guns N' Roses Jam, Ishøj Kulturcafé. 17. september kl. 20. All Stars Blues Jam, Ishøj Kulturcafé. 18. september kl. 13. Jørgen Svare Jazz Vibes i Søj Kulturcafé. 18. september kl. 18.30. Syng med og tip et hit i Søj Kulturcafé. Golden Days Festival i Ishøj, 9. til 25. september. 9. til 24. september, Gadekæret og andre tegninger af Ib Spang Olsen, i Ishøj Bibliotek. 10. september kl. 13. Hønsestrik hotpants og strikkecafé Ishøj Bibliotek. 12. september kl. 18.30 til 21. Hvad man ikke ved. Læse rundkreds og 70'er mad Ishøj Bibliotek. 20. september kl. 19 til 20. Ib Spang Olsen, Kunst, Galleriet og Familien i Søj Bibliotek. 24. september kl. 11 til 14. Byg, Tegn og Lær, Elementbyggeriet i Søj Bibliotek. 25. september kl. 12 til 16. En by, der er blød som en krop. Søndagsfrokost. Gadekærs beboerhus. Læserbreve. Hvorfor må skolerne ikke være forskellige? På det sidste byrådsmøde viste især de socialdemokratiske medlemmer af byrådet, at de var de klogeste. Skolebestyrelsen på Ishøj Skole havde bedt om bemyndigelse til at konvertere understøttende undervisning til to i de store klasser. Mange kommuner på Vestegnen har givet denne tilladelse, blandt andet Greve og Højtostrup kommuner. På byrådsmødet bestemte et stort flertal af partier, minus SF og enhedslisten, at de var de klogeste i kommunen. Der var en lang debat om brugen af undervisningstimer. De enkelte skoler har også en mening om nærdemokrati, men det er vel også noget, som flertallet har til hverdag. Hvad sker der ved, at vi har forskellige skoler i vores kommune? Hvorfor måtte Ishøj Skole ikke få lov til at bruge deres timer på en anden måde end de andre skoler? Ole Helding, Medlem af bestyrelsen i SF Ishøj. Fasanskaldet 8. Artikler. Man skal kunne drømme de største drømme. Seks år efter kunstmuseet Arken så dagens lys, satte museet sig et mål om at hente det 20. og største kunstmaler til Vestegnen. En majdag i 2002 sidder Arkens museumsdirektør Christian Geder på en første restaurant i det danske hus på Champs-Élysées i Paris. Bordet foran ham er dækket med to frokosthalærkner. Han skal mødes med kunstmaleren Pablo Picassos barnebarn Bernard Picasso, som pludselig står i døren og kigger mærkeligt rundt i lokalet. Han ved kun, at en direktør fra et dansk museum har bedt om et møde om bedstefarens malerier. Christian Gitter rejser sig fra sin stol, går hen og præsenterer sig og spørger, om Bernard Picasso ikke vil komme hen og sidde ved bordet. Så sagde han, jeg vil ikke have ved frokost. Jeg har sagt, at jeg ikke vil have ved frokost. Det havde han ikke sagt, men så bad jeg tæneren om at fjerne de der talagter, og så fik vi bare noget vand. Og han var meget fraværende faktisk, som om han sad og tænkte på noget helt andet, fortæller Christian Gitter. Hver gang Arken forsøger at bringe international kunst til ishøj, sender de direktøren. Det er ham, ejerne af malerierne vil snakke med. Det er hans troværdighed som Picassos barnebarn, Chagalls barnebarn eller en repræsentant for en fond, måler og vejer, inden et møde om, at lånemalerierne enten falder til jorden eller går igennem. Jeg har altid ment, at man skal sætte sigterkornet højt. Man skal kunne drømme de største drømme. Hvis man ikke kan drømme de største drømme, er der heller ikke noget at slå af på. Og vi havde den store drøm, at Arken skulle være et stort nyt museum i et nyt land på Københavns Vestegn med internationale udstillinger. Ideen om et kunstmuseum på Vestegnen satte sine frø i midten af 1980'erne. På baggrund af udflytningen fra hovedstaden til forstadsbæltet langs Køgebuks havde flere og flere familier etableret sig på Vestegnen, enten i Parcel eller Højhuse. Og det fik ifølge Christian Gitter, det daværende Københavns Amt, til at sætte handling bag ideen om at etablere et kunstmuseum til Vestegnens borgere. I 1996 så Kunstmuseet Arken derfor dagens lys i Ishøj, og i februar 1997 overtog Christian Geta posten som museumsdirektør. Da jeg trådte til her, var det min helt klare vision, at jeg ville lave et museum, der dels var et mønstermuseum i forhold til det klassiske museum. Vi skulle overholde alle de klassiske dyder for, hvordan man driver museum, samtidig med, at vi skulle nytænke det i forhold til, at vi var kommet ud i et nyt socialt område, et nybyggerområde, næsten fremtidens Danmark, fortæller Christian Geder. I sit virke som direktør for Center for Dansk Billedkunst bad Kulturministeriet i 1994 Christian Geder om at skrive en kunstbog om landets kunstmuseer. Han kaldte bogen Kunstmuseet en institution i forandring, og så ud de første tanker om det, som han kalder det deltagende museum, med den besøgende i centrum. Frøene tog han med og plantede i arken. Vi udviklede det deltagende museum, og det er også derfor, vi har arbejdet enormt meget på, at kunstmuseet Arken ikke skulle være en hellig hal, sådan en erstatning for kirken eller fremtidens katedral. Det har jeg aldrig ønsket, at museet skulle være. Jeg har altid ønsket, at museum skulle være ligesom antikens tog i Athen, hvor oplyste mennesker og engagerede mennesker mødtes og diskuterede for menneskets væsentlige problemstillinger. Også Selvfølgelig, når det er et kunstmuseum, så er det med udgangspunkt i kunsten. Det deltagende museum handler for museumsdirektøren også om at involvere sig i lokalmiljøet og påtage sig en samfundsmæssig opløsningsopgave. Derfor har museet blandt andet modtaget et millionbeløb til udvikling af et undervisningsprogram, der hedder Åben Skole. Her inviterer Arkens undervisere Vestegn Skoler ud til forskellige læringsforløb på museets. Et tiltag, der ifølge Christian Gitter, betyder, at mellem 30 til 40.000 elever årligt besøger Arken. Vi synes, at Vestegns beboere også er ret til i deres lokalmiljø at blive konfronteret med den kunst, som man ellers skal til New York, London eller Paris for at opleve. Det har været udgangspunktet for hele vores virke, og derfor er vi gået kompromilløst efter den højeste kvalitet med et kvalitetsstempel og et økonomisk tilskud fra staten til driften af museet opnåede museet i 1999 en statsanerkendelse. En afgørende økonomisk ballast til at sætte handling bag museets vision om at hente den største internationale kunst til arken. Det lykkedes allerede i 1997, da Christian Geder gennem sit netværk fik nys om, at muligheden for at vise malerier af den surrealistiske maler Salvador Dali det var gennembruddet. Der kom jo altså 200.000 besøgende, og så kan man sige, så kørte det faktisk derfra. Og det har det også gjort, fordi vi får de her 30 millioner kroner om året fra staten. Forår efter Arken præsenterede malerier af Dali, begyndte ideen om en Picasso-udstilling at spøge i museumsgangene. På det tidspunkt, kun seks år efter Arkens fødsel, var museet stadig en ny spiller på markedet stadig ukendt for de fleste uden for Danmark. Også for Bernard Picasso i Paris, som en forårsdag i 2002 fik en henvendelse fra en dansk museumsdirektør. Ved bordet i restauranten i det danske hus på Champs-Élysées i Paris er frokosttallerkenerne fjernet fra duen, og Christian Geder går i gang. Fortæller om arken, Vestegnen, om sig selv, arkens tidligere udstillinger, hvilke udstillinger museet planlægger for fremtiden. Bernard Picasso lytter, vejer direktørens ord og foreslår et nyt møde 14 dage senere. Så kom jeg ned til møde igen, og så havde jeg altså en 3-4 møder med ham, hvor jeg blev forhørt, og så endte det hele med, at vi fik lov til at låne et stort antal Picasso-billeder, som aldrig nogensinde havde været i Danmark, og de havnede altså på Københavns Vestegn. 2004-udstillingen med ca. 60 Picasso-malerier er Arkens hidtid bedst besøgte enkeltudstilling med 196.000 besøgende, som ifølge Christian Geter fik en unik mulighed for at se det 20. århundredes største kunstner. Han kunne altså fortælle tidsånden og billedliggøre den. Det er jo ikke litteratur, det er visuel kultur, som vi jo alle sammen kan forholde os til, og det griber os, når vi ser de skikkelser, som han laver. Siden arken åbnede i 1996 er museet blevet udvidet to gange med tilbygninger i 2008 og 2011. I januar 2016 indvidede arken Kunstens ø, som placerer museet på en ø omgivet af vand. S-tog forandrede Sydkysten. I år er det 40 år siden, S-toget kom til Hundi og Ishøj. Derfor er avisen taget på togtur med historiker og togentusiast John Poulsen, som fortæller om S-banens udvikling og betydning for lokalområdet. Hvordan ville Sydkysten se ud uden S-toget? Det scenarie er måske svært at forestille sig. Men et er dog sikkert, området vil være helt anderledes. s har nemlig haft afgørende betydning for byplanlægningen langs Køge og den har givet området en hurtig forbindelse til hovedstaden, som alle kan benytte sig af. I denne måned er det 40 år siden s kom til Hundi og Ishøj, da den anden etape af Køge blev indvidet den 25. september 1976. I den anledning er avisen taget på togtur med John Paulsen, historiker, forfatter og togentusiast, for at blive klogere på den togbane, som tusindvis af borgere benytter hver dag. Turen starter på Hundi station, hvor John Paulsen netop er ankommet med en af de togbusser, der på grund af sommerens sporarbejde kører mellem Køge og Hundi. Herfra skal vi til Vandensbæk, mest op i Ishøj, for at se nærmere på det stykke af strækningen, der fylder 40 i år. Inden det er tid til at stige på toget, går vi først en tur i området omkring Hundi Station. Her ligger indkøbscentrets Waves, Greve Bibliotek og spillestedet Portalen. I en kommune som Greve, der indtil 1960'erne var et landbrugsområde med små landsbyer, blev togstationerne nemlig et oplagt udgangspunkt for en ny centerdannelse, forklarer John Paulsen. Stationscentre er den nykonstruerede bys centrum eller rådhusplads, siger han. Også den tættest befolkede bebyggelse har du tæt på stationerne. Det er her, du har etagebyggerierne, mens villakvartererne ligger længere væk. Sådan at de mange mennesker har umiddelbar og hurtig adgang til at komme på arbejde med offentlig transport. Efter gåturen er det tid til at stige ombord på et af de karakteristiske røde S-tog, som blev lanceret for cirka 20 år siden. John Paulsen fortæller, at historien omkøb bugbanen begynder lige før 2. verdenskrig, hvor DSB lavede de første planer om den fremtidige udbygning af S-banen. Oprindeligt troede man, at der ville være tale om en udflugsbane, men senere blev man klogere. Da de første tanker blev tænkt om en bane langs Købugt, havde man ikke forestillet sig, at der ville blive tale om et storkøbenhavn, der spredte sig hele vejen ned mod Køge. Man forestillede sig nok, at den første del af banen vil blive en forstadsbane, mens den fire ende førte til nogle rekreative områder. Den gang var et sted som Solrød, mest kendt som Sommerhusland, siger John Poulsen, som fortæller, at man med tiden erkendte, at banen kunne bruges til meget mere end det. Byudviklingen i kommunerne langs strækningen begyndte nemlig at tage fart, ikke mindst i de områder, hvor man vidste, at en togstation ville komme. Det så man også i Ishøj, det næste stop på turen, hvor stationen og bycentrets mere eller mindre er vokset sammen. Det er næsten her, hvor der er sket mest, siger John Poulsen, da han stiger af toget. Han fortæller, at der ved S-banens åbning blot var et lille stationsbygning, der mindede lidt om en mindre udgave af den, som man finder i Hundi. Siden da er stationsbygningen lavet om til en mere ny og moderne version i 2004, og så er den blevet forbundet med Ishøj By Center. Arkitektonisk var det en transportmaskine, som man lavede i den tidlige fase af købbanen og helt frem til den kom til Solrød. Det var ikke stationer, som skulle være noget i sig selv som bygninger eller som arkitektur. De skulle have nogle funktioner, det skulle være rationelt, og det skulle ikke være for dyrt siger John Paulsen, som også fortæller, at byen udenom stationen har oplevet en kraftig udvikling siden 1976. I det hele taget var der ikke så frygtelig meget i Ishøj, da banen åbnede. Noget af det første, der blev bygget, var de røde bygninger, men ud til strandvejen var der ikke ret meget, siger historikeren, mens han betragter udsigten fra stationens store vinduespartier. Da næste linje A mod Hillerød ankommer til Estøj station, går turen videre til Vandsbæk, som var startpunktet for anden etape af Købbugtbanen. Selv blev Vandsbæk station indvidet i 1972 som en del af første etape. Her er det tid til at gøre status for, hvordan ser historikeren egentlig fremtiden for s -toget. Der kommer jo nye signalsystemer, og det muliggør teoretisk set førerløse tog, ligesom i Københavns metro. Men jeg tror, der skal gå mange år før det kommer, siger John Paulsen, som tvivler på, at S-banen bliver udbygget med nye strækninger. For den trafik, der rækker ud over det nuværende S-togsnet, vil det ikke længere kunne svare sig at etablere S-tog. Der skal du have nogle tog, som kan køre hurtigere igennem det sidste stykke ind mod byen, siger han. Selvom det er blevet mere almindeligt at have sin egen bil i dag, end det var for 40 år siden, så tror John Paulsen dog på, at S-toget både før, nu og i fremtiden er for alle borgere på tværs af baggrunde og indkomst. Når det gælder s toget i Københavnsområdet, er folk blandet på en anden måde. Der er masser af velhavende mennesker, som ikke har bil, fordi det er besværligt og fordi det ikke passer til deres livsstil, konkluderer historikeren, inden han selv står på toget hjemad. Bjørn sagde op, vil være dagplejefar. Bjørn Gyde Poulsen har taget en stor beslutning om at sige sit faste job som gartner op for at passe børn i hjemmet i Ishøj Landsby. Han er startet op som dagplejefar og har et særligt fokus på naturen. Det er nok et af de mest kønsopdelte fag overhovedet, og der findes ikke særlig mange dagplejefædre. Sådan siger 32-årig Bjørn Gyde Poulsen, som netop er gået i gang med et nyt projekt i livet. Han er begyndt som dagplejefar og skal passe børn i hjemmet i Ishøj Landsby. Han er uddannet gardner, men har opsagt sit faste job for at gå derhjemme og passe hans og hustruen Sines 11 måneder gamle søn Topper sammen med to eller tre andre børn udefra. Det er da lidt vildt, at jeg har taget den beslutning, men det er også sjovt, og alle har sagt, at det er en god idé. Det skal nok blive en succes, og det var noget, jeg bare skulle gøre, siger de fortæller Bjørn Gyde Poulsen, der fik ideen om at lave en naturdagpleje for et års tid siden. Han er ikke skræmt over at skulle træde ind i en verden, hvor det normalt er kvinder, der er flest af. Kvinder kan nogle ting, når det kommer til at passe børn, og mænd kan nogle andre. Måske bliver det lidt mere vildt og hulemandsagtigt med mig, siger Bjørn Gyde Poulsen med et smil og et glimt i øjet, og henviser til, at han vil drive en naturdagpleje, hvor en stor del af børnenes hverdag vil foregå udenfor. Som uddannet gartner har Bjørn Gyde Poulsen forstand på naturen, planter, og i haven har han køkkenhave, dyr, drivhus og plads til, at børnene kan boldre sig. Jeg glæder mig til at dykke ned i naturen sammen med børnene og have fokus på, at ting groer. Naturen er et genialt læringsrum, som kan tilbyde alt. Børnene er selv med i det og får lov til at mærke efter i naturen og føle verden. De skal røre dyrene og se, hvordan planter og buske gror, siger Bjørn Gyd Poulsen, der fortæller, at der findes mange naturdagplejer rundt omkring og at man kan blive certificeret gennem friluftsrådet. Naturen er så vigtig, og man får så meget ud af at være i den. Jeg tror i det hele taget, at børn og voksne i alle aldre har brug for at komme mere ud i den friske luft, når vi lever i denne verden, hvor det hele går lidt stærkere, siger han. Selvom han ikke har arbejdet med små børn før, så har han selv to små sønner, som han har taget sig af. Men da han gik hjemme på overlov med sin ældste søn Baldom, som nu er tre et halvt år, fandt han ud af, hvor fedt det er at have mere tid med familien. Da han havde sit job som gartner, var det blandt andet, fordi det er hårdt at være småbørnsfamilie, at han sagde op. Når jeg kom hjem fra arbejde, er jeg træt, Børnene er trætte, og man ser alt for lidt til hinanden. Jeg var helt flad på mit tidligere arbejde, og til sidst måtte jeg sige op. På denne måde kan jeg få mere tid til at være derhjemme med min familie, siger Bjørn Gyde Poulsen, der nu skal passe børn i hjemmet og fortsætter. Det bliver noget af en opvældning, at jeg nu har startet op på det her, men jeg er sikker på, at det er det helt rigtige. Bjørn Gyde Poulsen har indrettet et annex på ca. 60 kvadratmeter, som fungerer som legestue for ungerne i hans naturdagpleje. Men meget af tiden i dagplejen skal bruges udenfor. Vi følger selvfølgelig årstiderne og er mere inde om vinteren, men vi skal ud, og tanken er at køre i en ladcykel eller i en stor barnevogn ud i naturen for at tage på ture, men også besøge andre dagplejer, som jeg har tænkt at spare med og høre, hvordan de gør, for det hele er jo nyt for mig siger Bjørn Gyde Poulsen og nævner blandt andet Hedeland, Strandparken og Isøj Dyrepark som oplagte udflugtsmål. Der har været debat om mænd, der passer børn, og nogle kommuner har taget forhåndsregler og lavet regler om, at børn, der arbejder med børnepasning, ikke må have børn på skødet og kun må skifte blive med åben dør. Det er noget, Bjørn Gyde Poulsen har tænkt over. Der er måske nogle, der er lidt forbeholdende over for en mandlig dagplejer. Og måske vil jeg også selv tænke lidt ekstra over det, hvis mine børn skulle passes af en mand. Det er virkelig ærgerligt, at samfundet er indrettet sådan, at vi skal være bekymrede. Men når man får børn, er der bare flere ting, man frygter. Og måske er det også en barriere at finde forældre, der vil lade deres børn passe hos mig, siger Bjørn Gyde Poulsen. Elever mod to dykkerstjerner Elever fra marinbiologisk studieretning på HTX i Ishøj fik lørdag bevis på, at de har gennemført et etstjernet dykkerkursus. Ej, hvor er det mørkt? Har I selv prøvet det her? spørger Frederikke og griner. Lørdag eftermiddag på græsset ude foran frømandsklubben Nikons klubhus på Ishøj Havn navigerer hun i blinde med svømmefødder på. Hun har gaffatab på dykkerbrillerne og forsøger at holde balancen, mens hun vakler rundt på den opstillede udfordringsbane sammen med fire andre elever fra Marinbiologisk Studieretten på Sydkystens Gymnasiums HTX-linje, skal hun igennem Frømandsklubbens optagelsesritual. Et ritual, der er kulminationen på et forløb, som 17 elever startede tilbage i januar, og som lørdag resulterede i overrækkelsen af dykkercertifikater fra instruktørerne i Frømandsklubben. I januar påbegyndte eleverne snorkel- og dykkertræning i Ishøj Svømmehal, inden de bestod en teoriprøve, der gav adgang til at dykke i åben vand, først på 3-6 meters dybde på Amager Strand, og siden på 12-10 meters dybde ved Helsingør. 20-årige Ida Massen er en af dem, der gennemførte forløbet sidenløbende med studiet, og hun har allerede fået mod på at opgradere det etstjernede CMAS dykkercertifikat til et tostjernet i Frømandsklubben. Jeg synes, det har været rigtig fedt. Har jeg god stemning og rart at være. De har taget godt imod os, også selvom vi har været en hel klasse, siger Ida Massen, som glæder sig til at lære at dykke ned på 30-40 meters dybde, som det tostjernede certifikat giver adgang til. Man kan se spændende vrav i de dybder, som man ellers kun får set oppefra. Og så kan man se mere liv dernede, siger hun. Marinbiologisk studieretning på HTX er en helt ny linje, som Sydkystens Gymnasium startede op i august 2015. Med fokus på marinbiologi kombinerer studieretningen matematik, kemi, idræt og biologi, og har i den forbindelse samarbejdet med frømandsklubben Nikon, der har tilbudt eleverne et dykkerkursus sideløbende med skoleundervisningen. Lørdag eftermiddag er frømandsklubbens formand Jan Kristoffersen med til at fejre, at eleverne ikke kun har gennemført dykkerkurset, men nu også kan kalde sig fuldgyldige medlemmer af dykkerklubben. Formanden forklarer, at det netop var håbet om at få flere medlemmer, der fik klubben til at gå med i projektet. Jeg har prøvet at få en repræsentant for de unge i bestyrelsen, for at høre ungdommen og få deres input. Det skal også være med til at holde liv i vores klub siger Jan Kristoffersen, der også holdt en tale for de nye dykkere. I har været nogle særdeles dygtige elever, og instruktørerne er stolte af jer, sagde Jan Kristoffersen blandt andet i sin tale. Mens det første hold elever på Blue tech linjen på Sydkystens Gymnasium nu kan se frem til en studietur til Malta, hvor det nye dykkercertifikat kan komme i brug, så er der lige nu ikke udsigt til et nyt hold følger efter. Desværre har der ikke været tilslutning til at starte et nyt hold op. Det er øv. Der har ikke været søgning nok på linjen, siger Jan Kristoffersen. Han slår dog fast, at selvom samarbejdet med HTX-linjen sættes på pause, hindrer det ikke frømandsklubben i selv at starte et almindeligt et stjerne dykkerkursus op til januar økologisk omsorgscenter. Køkkenet på omsorgscentret Kærbo i Ishøj har netop fejret, at man har modtaget Fødevarestyrelsens økologiske spisemærke i bronze, hvor 30 procent af råvarerne skal være økologiske. Nu er målet at få sølvmærket. Økologisk lavkage, økologisk æblekage, økologisk brød, og en økologisk kaffe. Det var blot en lille del af menuen, der beboere og personale på Omsorgscenter Kærbo fejrede, at Kærbos centralkøkken nu bruger 30% økologiske råvarer. På dagen blev der uddelt bronzemedaljer og diplomer til de stolte medarbejdere i køkkenet og holdt et par taler, hvorefter der blev serveret smagsprøver på økologien. Kærbo har valgt at satse på økologi, fordi det er sundt og godt, der er færre tilsætningsstoffer og ingen sprøjtegifte, og leveforholdene er bedre for dyrene, der indgår i den økologiske produktion. Det fortæller køkkenleder på Kærbo, Helle Vest. Det har været en lang proces at nå op på de 30 procents økologi. Vi har arbejdet meget på at skabe opbakning til forandringen og talt og tænkt en del på økologi, før vi gik i gang. Vi har ændret på vores planlægning indkøb og måde at producere på. Beboerne har også skulle vende sig til nye vaner, men de har nu taget det stille og roligt, siger Helle Vest. Nu er ambitionen for køkkenet at få sølvspisemærket. Her er kravet, at andelen af økologiske råvarer skal være på minimum 60 procent. At nå de 30 procent var den lette del. Næste skridt er et økologisk kompetenceløft til mine medarbejdere, som vi har søgt penge til hos staten, som jeg håber, at vi får. Selvom det koster mere at købe økologiske råvarer, har Kærbos centralkøkken holdt sig inden for budgettet. Det skyldes ikke mindst, at medarbejderne er blevet gode til at få noget ud af alle dele af råvarerne. For eksempel bruger vi både bladene og stokken på blomkål og laver chips af skrallen fra gullerødderne. Det gjorde vi ikke tidligere. Det kan hurtigt blive dyrt, hvis ikke vi bruger det hele. Vi har også fået mere fokus på sæsonens råvarer, fortæller Helle Vest. I alt kan 1789 private og offentlige spisesteder i Danmark bryste sig af at være indehaver af det økologiske spisemærke, enten i guld, sølv eller bronze. Privatskole plantede grøn bevidsthed. Bæredygtige løsninger var på skoleskemaet, da Ådalens Privatskole i sidste uge holdt emneuge om miljøet. I klasselokalet på Åredalens privatskole står Noah og Niels Christian fra 8. klasse med papkasser foran sig, og et skærmbillede fra en iPad der illustrerer, hvad papet skal bruges til. Det skal blive til en 3-i-1 skraldespand, som giver mulighed for at affaldssortere, når man er på tur. Man bruger den undskyldning med, at man smider et tyggegummi eller et æbleskrog i naturen, fordi der ikke lige var en skraldespand i nærheden. Den undskyldning går ikke med den her, siger Nora. Sammen med klassekammeraten Nils Christian laver de deres egen version af en drop bucket, en miljøvenlig skraldespand, som man kan folde sammen og tage med ud i naturen. Til sådanne situationer er den rigtig nem at tage med. Du sorterer skraldet og er miljøbevidst samtidig. Det var tanken bag, fortæller Noah. Årdalens privatskole skiftede i sidste uge skolebørnene ud med et fokus på miljø og bæredygtighed. Her lærte skolens 440 elever blandt andet om vand og vindenergi, madspil, affaldssortering og genbrug gennem forskellige projekter, tilpasset de forskellige alderstrin. Fire gange om året afholder skolen emneuger, og i foråret besluttede skolens ledelse, at den første tema og efter skolestart skulle handle om miljøet. Her har eleverne holdt præsentationer for hinanden og fortalt, hvad de har lært om lokal madproduktion, miljøvenlig papirproduktion, eller kreative affaldssorteringsløsninger. De mindste elever har blandt andet været ude at plukke æbler og lært, hvordan man laver æblechips og æblemuffins, mens de ældre elever har arbejdet med vind- og vandenergi. Det forklarer skoleleder Alice Jensen. I værkstedet med fokus på affaldssortering fortæller Noah og Nils Christian, at de har arbejdet på deres skraldespandsløsning i to dage, og at de allerede har lært meget om emnet. En har holdt foredrag om, hvor vigtigt det er at sortere vores affald. For eksempel er det ikke godt, hvis der kommer et batteri ned til pappet. Det er dårligt for miljøet, siger Noah og bliver bakket op af Niels Christian, der supplerer. Vi har i hvert fald fået øjnene op for miljøet. Otterens privatskole afsluttede emneugen med et åbent husarrangement for elever og forældre. Arken om DF-forslag, det vil være en katastrofe. Et forslag fra Dansk Folkeparti om at skære 25 procent af Arkens statstilskud vil gå hårdt ud over museets udstillingsbudget, mener Arkens direktør Christian Geder. Det vil få alvorlige konsekvenser for kunstmuseet Arken, hvis Dansk Folkepartis forslag om at skære 25 procent af Arkens statsstøtte bliver ført ud i livet. Det mener Arkens direktør Christian Geder. I august præsenterede Dansk Folkeparti et finanslovsudspil på kulturområdet for 2017, hvor de blandt andet foreslår at omfordele den statslige museumstøtte hvis samlet at skære 15 millioner kroner af kunstmuseerne Arken og Louisianas statstilskud. De penge skal ifølge Dansk Folkeparti i stedet gå til at hæve den statslige støtte til museer som Fregatten Jylland og Landbrugsmuseet Gammel Estrup på Djursland. På nuværende tidspunkt er Arkens statslige tilskud på 30 millioner kroner årligt, men hvis forslaget stemmes igennem, må museet årligt vinke farvel til 7,5 millioner kroner i statsstøtte. Et scenarie, som Christian Geter kalder katastrofans for Arken. Så har vi ikke noget udstillingsbudget, så kan vi ikke lave udstillinger, og så vil besøgstallet selvfølgelig falde. Det vil være en katastrofe for os, og det vil jo ramme Vestegnens borgers mulighed for at opleve kunst. Og man kan sige, at det meget jordnære projekt, vi har arbejdet med i 20 år, det vil blive ødelagt. Det vil sige, at det oplysningsprojekt, som samfundet har om dansk kultur, demokrati og tradition på Københavns Vestegn, det vil blive bremset, siger Christian Geder. Museumsdirektøren forventer, at Arkens besøgstal i år kommer op over 350.000 besøgende. Byg en trækæmpe i mini-format. Der skal snittes og klistres, når Ishøj Bibliotek og Ishøj Naturcenter inviterer til trækæmpe-workshop. Bibliotekstorvet foran Ishøj Bibliotek bliver den 12. september omdannet til et kreativt træværksted, hvor der skal bygges trækæmper i mini -format. Workshoppen er inspireret af Thomas Dambos værk, De seks glemte kæmper, som består af seks trækæmper placeret rundt omkring på Vestegnen i anledning af Vestegnens kulturuge. Også Ishøj har været så heldig at få sin egen kæmpe, Oscar, som gemmer sig under en bro i Ishøj Strandpark. Til workshoppen bliver kæmperne ikke helt lige så store som Thomas Dambos, men hvad de ikke har i højden, har de i udsmykningen. Der vil nemlig både være uld, perler og glimmer til at pynte minikæmperne med. I en naturcenter kommer med grene og kviste i alle størrelser, og så er det bare med at lade kreativiteten få frit løb. Når minikæmperne ikke kan blive flottere, så må man tage sin egen kæmpe med hjem. Workshoppen er gratis og kræver ingen tilmelding. Naturens dag i skovhytten. Søndag kan du deltage i naturaktiviteter ved skovhytten tæt på Træne Gille-landsby. Naturens dag er Danmarks Naturfredningsforenings- og Friluftsrådets landstækkende mærkedag for naturoplevelser. Formålet er at åbne naturen for børn og voksne, og i år er temaet Natur uden alder. Til naturens dag i Ishøj kan deltagerne blandt andet lære at tænde bål uden tændstikker, bygge en fuglekasse eller sætte sig ved bålet og snitte en smørkniv. Der vil også være mulighed for at se kæmpe poppeltræ blive fældet og få smagsprøver på Ishøj, Højlandskvæg og Marsk Naturens dag i Ishøj finder sted ved skovhytten for enden af Ishøj Dyrepark, Brandevej 38 i Tranegitte. Er du i bil, så drej ind på Brandevej fra Ishøj Stationsvej, drej til venstre i T-krydset og parker ved den kinesiske port. Følg derefter skiltene de næste 300 meter til Skovhytten. Basement Jazz åbner jazzsæsonen i Ishøj. Søndag den 11. september kl. 13 giver Basement Jazz Band koncert i Ishøj Kulturcafé. Den 11. september indleder Basement Jazz Band efterårets jazzsæson i Ishøj Kulturcafé. Bandet har eksisteret siden 1994, og kældermusikerne fra København har altid øvet jazzmusik i en kulkælder. Der er navnet Basement Jazz Band. Nu kommer bandet op på den anden side af kældermørket for at byde både trofaste fans og nye gæster på traditionel jazz med et bredt repertoire af jazzklassikere og populære evergreens. Bandets stramme, disciplinerede og svingende Dixie-stil er nøglen til deres stigende popularitet blandt jazzelskere. Arrangementet er en del af Vestegns Kulturuge og koster 25 kroner, som skal betales i døren i Isøj i Isøj Østergade 28. Hermed sluttede lydavisen på genhør.